Hej, mit navn er Thomas Lastrup. Jeg vil lave en video her omkring Mopa og Mopa Expedition-serien til dig, som enten interesserer sig for Mopaer eller overvejer at købe enten en ny eller en brugt Mopa for at forstå forskellene mellem de forskellige modeller i den nye klasse. Og til formålet, der har jeg været så heldig, at vi har både en af de sidste eksemplarer på den oprindelige Mopa Expedition, venligst udlånt af K. Bjeldal med båd nummer 3261. Og så har vi også nummer 3310, som er venligst udlånt af Henrik Ambjørn, som har en af de aller sidste Mopa Expedition Arctic. Og sidst men ikke mindst, der har vi den sidste nye model, som er Mopa Arctic Mark II, som er udgivet eller kommet her i start 2025. Og der har vi båd nummer 4 her i samlingen. Så jeg vil lige gennemgå, hvad er det for nogle karakteristika, du som køber kan kigge ind i på de forskellige modeller. Og så kan vi løbe dem igennem en for en. Hvis vi starter med at kigge på Mopa Expedition, så ser den sådan her ud, og til sammenligning, så vil vi lige lave en hurtig rundown på hvordan skroget der udvikler sig over tid. De første kom jo i 2015 med byggenummer 3000, og 3187 tror jeg det var den hed, det var Mopa Arctic'en, som kom i 23. Det er den vi ser her, og man kan måske se, at overdelen er nogenlunde identisk, men underskroget er anderledes. Den har fået lidt mere V-formet bund, lidt mere stejl i skrovtypen end på det Expedition oprindeligt. Der er også nogle andre karakteristika ved den, som jeg vil komme ind på efterfølgende. Hvis vi skal kigge på, hvad der så er sket med de to, kan man sige, første modeller til den tredje og seneste, jamen så er den blevet noget større, cirka 25% mere plads indvendigt, og har fået lidt mere måske sådan expedition look. Overdelen af skroget er blevet hævet med cirka 13 cm. Selve kuplen er blevet meget bredere, det vil sige, at den går ud til cykellænderet nu, hvor den jo på den oprindelige havde noget mere, kan man sige, spildplads ude på siden på fenderlisten. Så det er en af de ting, som der er sket. Man har genanvendt den bund, som der er på Mopa Arctic. Den er ekstremt vellykket, og måske også noget underspillet i forhold til, hvad man egentlig ved sådan officielt omkring det skrog. Det har der ikke været talt ret meget om i Mopa-klubben. Men det kan i hvert fald komme ind på, at der er nogle markante forskelle, som måske ikke rigtig har været fremme før. Måske fordi der ikke har været så mange Arctic-modeller i klubben, før den blev udskiftet med Mark II'en. Når vi kigger på ændringerne mellem Expedition og Arctic'en, så vil vi jo se, som vi har talt om, overdelen er more or less det samme. Underskroget er sådan set der, hvor de helt store ændringer er lavet, og det er en mere V-formet bund, men der er også sket noget bagtil. Expedition, den har de her Mopa Wings, som rager op til 6 cm ud bagtil. Det er lavet om på Arctic-modellen. På den V-formede bund, der er det faktisk glasfiberne kørt ud, så den har samme bredde, men nu er det med fuld bæreevne, og det vil sige, rygtet var, at den skrovtype her, eller den bund, den måske lige koster en knop eller to på hastighed. Og det var egentlig det, som jeg hæftede mig ved dengang, at Arctic'en kom. Om det er korrekt, det er jeg faktisk ikke helt sikker på. Men anderledes, det er den i hvert fald rent sejlegenskabsmæssigt. Hvis vi så kigger på de udvendige ændringer fra Mopa Arctic Expedition til Mark II'en, jamen man har jo genanvendt bunden, som vi har talt om. Til gengæld så er det ikke kun klydset, som jo var i metal på Arctic'en, det er det også på Mark II'en. Tidligere på Expeditions, der er det lavet af plastik. Cykellænderet er også kommet nu i
i rustfrit stål. Og ligeledes er selve håndlisten på toppen. Så er der lavet en anden ret lækker ændring. Nu man alligevel skulle lave en ny kuppel, jamen så er selve formen, som den her glaskant eller plastikkant, den er lagt i. Det er nu indstøbt i selve formen kontra den måde, som de gamle modeller var monteret. Så det er en lidt mere lækker og en lidt mere, eller meget mere præcis, kan man sige, finish, der er kommet på. Så er der også kommet en ny trollingbar. Den laves nu i ren rustfrit stål. Den er monteret på takkerbøjlen, således at den kan vippe op, og man derved får adgang til nu to adgangen til selve tankrummet. Der er en lille luge. Den kan man altså ikke få en benzintank op og ned igennem, og så er der den store, som er der, hvor du har din benzintank adgang, om du har fast tank eller du har løse tanke, som jeg har valgt at have. Så er takkerbøjlen også blevet lidt anderledes. Den er nu monteret fast ned i selve skroget. Det er jo en super stærk løsning, som gør, at det ikke kan rykkes fra hinanden. Der ikke er noget slinger. Den blev også ændret lidt på Arcticen. Der blev den sat på selve cykellænderet, men med ret stor kan man sige, bæreflade mellem de her bæringspunkter. Så på den er det faktisk også blevet ret stærkt. Den oprindelige Expedition, den havde faktisk nogle andre takkebeslag, som har den her tykkelse eller bredde i sådan noget sort plast. De her beslag, som Kurt har, det er nogle specialbeslag, der er lavet i en 3D-printer, og som har 3 gange så stor bæreevne, så den sidder faktisk også ret fast. Men de oprindelige, der skal man lige passe lidt på, når man vrider, specielt ind over den her, som jo er mellem de to bærepunkter. Så det er nogle detaljer, man bare lige skal være ops på, og man eventuelt kan få forstærket, hvis man har en Expedition. Hvis vi skal kigge på selve skrovudnyttelsen, der kan man næsten se her forskellen mellem udnyttelsen indvendigt på den ene model kontra den anden model. Det er der, hvor vi får hentet de her cirka 17 cm i begge sider. Så 34 cm mere plads er der indvendigt. Og det gør, at det her det bliver jo en ren balsal i forhold til, hvad man har været vant til i en Mopa. Der er lavet en del ændringer på den her båd, på Arctic Mark II. Og det er jo fordi, man har lavet en helt ny indersektion. Og den indersektion er den, der giver alle de her muligheder, både med plads. Det er faktisk også ret nemt at arbejde med, hvis man har lyst til at gå og selv og skrue på sin båd. Så er det faktisk ret nemt at komme omkring med ledningsføringer og rørføringer og ting og sager. Jeg vil ikke lave så meget mere lige på den her del, fordi der kommer en video, som specifikt omhandler Mark II'eren og hvordan jeg har valgt at bygge den op. Men man kan se en af forskellene, når vi kigger på en af de andre både, at der nu er blevet lukket af bagtil med 2 luger, frem for den der åbne hylde. Noget af det, som jo også er anderledes, det er jo, at den er blevet meget mere, hvis vi kigger her, en lige kant bagtil, hvor kalætsjen sidder, og hvor vi går ned til de her luger, kontra den meget mere afrundede kant, vi har på Mark II, eller på Arcticen og på Expedition. Så det er 2 ret forskellige designs. Hvis vi skal kigge på Expedition og Arctic-modellerne indvendigt, så ser den sådan her ud rent rummelighedsmæssigt. Og der vil man jo kunne se, at den er noget smallere i forhold til Mark II'eren. Og jeg har ikke set videoen, nu er det jo bare sådan nogle nærmest one-takes, vi tager her, så jeg håber, at det giver god mening, når man kigger på udnyttelsen kontra den anden, som jo ser sådan her ud til sammenligning. Hvis vi kigger på Expedition, den originale,
så har den her model her 3162 nogle karakteristika, som man ikke har på alle både. En af dem er, at den har fået en anden trollingbar. Så er du ude efter en brugt båd med trollingbar, jamen så er der faktisk to modeller. Enten så kan man have den her glasfibermodel, som jeg personligt foretrækker. Og så findes der også en glasfiber eller en rust for stål trollingbar med et nylondæk på, som man så kan beklæde, som Henrik har gjort over på sin. Rigtig mange af mopederne kører med takkebøjler eller sejler med takkebøjler, og det har altså ret meget praktisk effekt. Du kan hænge dine stangholdere, du kan have dine redningsstiger, du kan montere lys, og du kan gøre hvad du nu har lyst til i forhold til alle de muligheder, som din fantasi nu rækker til. Her der kan vi se skrogtypen og profilen på en Expedition, og det er jo den samme på Arcticen. Men der er også nogle ting, som vi kommer til på den nye Mark II, som vi faktisk kan se her på den model, som Kurt har. Den har en lynlås i begge sider på havnekalechen, så den faktisk kan bruges under sejlads, og derved faktisk pakke hele cockpittet ind for røgvand, og der kan du sidde enten på jagt eller bare under sejlads. Det er en super praktisk detalje. Det er noget, man kan få lavet efterfølgende på sin kalesje. Køber man en brugt båd, der ikke har den feature. Går vi så videre på Arcticen, så kan man sige, at de ting, der er ændret på overdelen, og det er sådan mere sådan nogle små designmæssige ting. Der er kommet en agterluge ind, rund agterluge i bagbords side. Det var der ikke på den originale. Og så er der ligeledes på stævnen også givet en rund frontluge her, så man har mulighed for at komme ned til lette ting på det forreste tankrum, eller første rum. Hvis du overvejer at købe en båd i Expedition-klassen, så uanset hvad du vælger, så vil du få en rigtig, rigtig god båd. Jeg har været super glad for min Expedition, som jeg har sejlet i 3 år. Masser af gode oplevelser, masser af muligheder. Du kan sejle på helt lavt vand. Du kan sejle ud på det gule rev. Skærgården. Du har alle muligheder. De ændringer, der er sket på skrogtyperne, jamen det er egentlig mere sejlegenskaben, når du sejler i bølger. Der er ingen tvivl om, at Arcticen og Arctic Mark II's nye V-formede bund, den giver nogle andre egenskaber i bølgerne, som jeg faktisk ikke var klar over selv. Der er ikke rigtig nogen, der har talt om det. Man har kun talt lidt omkring, at den her fart måske er taget lidt af båden. Hvilket jeg betvivler, men jeg har måske heller ikke det helt store grundlag for at svare på det, da jeg har sat en anden motor på min Mark II'er, end jeg havde på min Expedition. Men det man i hvert fald kan opleve, det er, at den måde, den tager bølgerne på, er markant blødere. Og du kan simpelthen mærke, hvordan den sådan skærer sig ned i bølgen og skærer sig ned i vandet på en langt mere blød og behagelig måde, når du sejler i Krabsø og også i Horsø. Og så har den selvfølgelig fået noget mere opdrift, kvæg at den er blevet større, har fået mere volumen bagtil, har fået mere volumen fortil. Jamen så har du jo på den her CE-godkendelse fået en væsentlig volumenforøgelse i bæreevnen, så det giver også lidt på den konto. Men der er også en prisforskel. Expeditions kostede jo omkring de her 140-50.000 kroner færdige, men det er jo priser uden al elektronikken, og hvis du gerne vil have noget teknik og noget elektronik i din båd, så er det da en rigtig god idé måske at kigge på en brugt. Få købt dig en god Expedition. Det er som regel dem, der er til salg. Der er ikke så mange Arctics. Og har du råd til at give en lidt mere gas, jamen så er en Mark II'er selvfølgelig et super valg, fordi du får den mere plads, end du gør i en normal båd. Nu vil jeg lukke af her for de her møgkøter derovre hos naboen, som larmer og gør.